Og så stiller vi om til nyhederne. Krise på Gammel Skovridergård. Der er krise på Gammel Skovridergård. Er det pengene eller belægningsprocenten? Nej. Sandheden skal vise sig at være langt værre. Folk er sultne. Er køkkenet gået hjem, eller er de bare alle sammen på lokum? Hvem tager ansvar? Vi kigger på sagen, inden det hele går op i flammer. Velkommen til nyhederne. Velkommen på Gammel Skovridergård, Silkeborg. Et epicenter for de bedste vine i verden. Et sandt Vejlegården for gastronomisk opmærksomhed. En hel nation i ekstase. Et nirvana for naturelskere. Et sandt mekka for fordybelse og velvære. Men der er noget helt galt. Personalemaden skranter. Under dække som tibetansk tarmrenser er det lykkedes os at komme ind på Gammel Skovridergård med et skjult kamera hos FRB-manageren Claus Vig. Da vi konfronterer Claus Vig, havde han kun følgende at sige. OB! Vi foreslog Claus Vig et interview på vores præmisser. Ej, det skal være, hvor jeg har en ordentlig baggrund. Efter længere tid på kontoret, følte vi ikke, vi kom nogen vegne. Vi spurgte Claus Vig, om han ikke selv mente, han skulle tage et ansvar. Nej, det tør jeg ikke. Jeg har aldrig været fint med nogen af, det koster penge. Herefter blev Claus Vig sur, gik i ejerskab og sagsøgte tv-stationen. Se med efter pausen, når vi taler med Gammel Skovridergårds dybt frustrerede medarbejdere. Skål! There's white oil in that tun. Tilbage på Gammel Skovridergård. Vi ville tale med en elev, men han havde for travlt med sine gryder. Derimod lykkedes det os at komme i dialog med 2 andre medarbejdere. Wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku 2013 oraz przyszły rok był lepszy od tego, który mija właśnie. Prisen på personalemaden på Gammel Skovridergård er i dag 10 kroner. Cu ocazia sărbătorilor de iarnă, vă doresc Crăciun fericit și la mulți ani. Men hvad får man egentlig for 10 kroner? En spændende cheeseburger? Eller en pakke gamle vindruer? Men hvor dårlig er personalemaden egentlig? Under dække som libanesisk lokomotivfører sneg vi os ind med et skjult kamera på en helt almindelig dag.